kære Jytte. Selvom det er rart at tilbringe sommerne på Søgård ved Gjorslev, så mærker jeg nu, at jorden begynder at brænde under mine fødder. Rygterne om arrestationer løber nu stærkt, og vi revyfolk er i skudlinjen for vores viser. Tankerne flyver rundt i mit hoved. Ellen og jeg har også gemt jøder på Søgård på foranledning af godsejer Tesdorf. Tyskerne er overalt. Et eneste fejltrin, og det er ude med os. Men nu er bæret fyldt. Vi må afsted. Vi har brug for deres hjælp. Godsejeren har bedt os møde ham der ved Klinten, hvor han har hjulpet mange jøder og modstandsmænd over til Sverige. Gestapo kan jo være her når som helst.